billede, så får jeg ikke det billede, jeg... Ja, det gør vi heller ikke. Men det er fordi hunde, tror du, bevæger sig så hurtigt. Ja. Men det er også... Skal vi ned og holde justere? Ja. Jeg kan godt se, at B2'erne kommer efter det, var. Ja. Tunger for ham altså. Og det er sådan rundt. Ja, men i går der over hans billede, så får jeg ikke det billede, jeg... Ja, det gør vi heller ikke. Men det er fordi hunde, tror du, bevæger sig så hurtigt. Ja. Men det er også... Skal vi ned og holde justere? Ja. Ganske almindelig lille hus. Ja, bare de kommer ud, så er det vel også fint. Han kommer ud og går en tur om morgenen her til enderne. Og så kommer han ud på gaden med låren, han kommer sidder med om Så har han vel også fået nok, vel? Så får han den her tur. Og så skal han ikke have med, han skal ikke have så meget på. Må de ikke få. Det er ikke som valgte. Nej.